Det du er drevet af lige nu, det er dit ego og dit nuværende paradigme. Dit ego, det er alt det, der hedder frygt, bekymring, had, usikkerhed. Og så har du dit nuværende paradigme, som er alle de overbevisninger fra barndommen, fra det du vokser op med osv. Perspektiver, som er med til at holde dig fastlåst i den situation, du er i lige nu. Og så har vi ligesom, hvordan at den menneskelige hjerne fungerer. Så det vi kalder det for hjerne mindset. Og det er jo, at vi som udgangspunkt er konstrueret på den måde, at vi skal sikre vores overlevelse, vi skal passe på forandring, det er udfordrende, og det er ikke godt for os. Og derfor, når vi gerne vil forandre os, vil vi gerne forandre vores selvbillede, vores nye vaner, vores paradigmer osv., så vil vores gamle jeg gerne have os tilbage. Det vil gerne holde os i den situation, vi er i lige nu, fordi det føles trygt. Så kan det godt være, at vi er ked af det, vi er triste, vi er nedtrykte, men det vil hellere holde os tilbage i vores nuværende tilstand, end faktisk at udvikle os. Og derfor så har vi brug for at begynde at erstatte alt det her med følgende. Det modsatte er ego. Det er kærlighed. Tro. Paradigmet. Erstat. Jeg kan ikke. Med absolut tro. Og du må acceptere, at hjernen vil gøre modstand, paradigmet vil gøre modstand, egoet vil gøre modstand. Og det er ok. Lad være med at prøve at flygte fra det, lad være med at kæmpe imod det, bare acceptere, at det er der. Men vi skal begynde at afkoble os selv fra det her oppe til det her nede. Du har brug for at opsætte nogle mål her i dit liv. Så du skal spørge dig selv, hvem vil jeg gerne være? Hvilken person vil du gerne være? Hvad er du for en person, når du står op? Hvad får du din dag til at blive fyldt ud med? Hvad laver du? Hvordan ser du dig selv? Hvordan opfører du dig? Hele det her målet om, hvem du gerne vil være. Du er nødt til at sætte dig ned og stille dig selv det her spørgsmål. Og så skal vi sætte noget konkret og noget målbart op for, hvad gør den her person så? Altså, hvad er det for et specifikt mål, du godt kunne tænke dig at have i dit liv? Det er så vigtigt og afgørende her, at det mål, du sætter dig for, det er noget, som du vil elske at stå op til hver eneste dag og realisere. Elske at stå op til og realisere. Du er et taknemmeligt, glad, tilfreds menneske, der står op hver dag med en mission om at XX for at kunne XX. Du er den her person, du tænker, du føler, du agerer efter den her person. Du begynder at tage til konkrete handlinger. Og det er netop det, som er det næste. Handling. Når vi fjerner os fra vores gamle ego, fra vores paradigme, vi har lige pludselig et mål, som vi vil elske at stå op til og arbejde ud fra. Nu begynder vi at tage handling. Og her er det vigtigt med forpligtelse. Vi bliver nødt til at have nogen at forpligte os til. Det kan være en coach, det kan være
en eller anden professionel person. Det går ikke, at det er din ven eller din kæreste eller et eller andet, fordi det skal være nogen, som er 100% forpligtet til, at du opnår dine mål her i livet. Og det er handling, det er forpligtelse, og så er det gentagelse. Det er gentagelse på gentagelse på gentagelse i de handlinger, du gør dig. Fordi så bliver du ved med hele tiden at styrke dig selv. Det bliver en opadgående positiv spiral. Du har skabt et stærkt selvbillede. Du begynder at tage handling. Du har forpligtet dig til nogen. Så det handler om at skabe de bedst mulige rammer for, at du kommer i mål ved at arbejde ud fra dit mål.